Eller? Nej. Nej, det er jo det. I sol og sommer, og det har hvad det går med. Ja. Ja, det er 30 grader solen. Det er det ude af havestuen. Den er god nok. Skal vi sidde i havestuen? Får du så ikke lidt langt til grillen? Jo. Får jeg langt til grillet? Ja, det er dig, der har forstand på det grill. Nej, fra nu er du. Jeg har kraftigt ikke forstand på hvor du skal holde. Vi har forberedt ham, og han har en grillassistent med. Ja, det er det. Jeg har sgu ikke forstand på det der. Nå. Jeg køber bare varer. Så må du finde ud af, hvad du skal bruge tiden på, når du er pensionist jo snart. Nu er der jo det at sige til, men det kan ikke betale til en stor grill, der er lavet sådan ikke en ristet pølse, vel? Altså, det er hurtigt at lave på vandet. Stor grill, det er da ikke en stor grill. Ja, det er. Er den Weber? Nej, men den er lige så stor som Weberen. Nå, okay. Den der, den koster bare kun 199, ikke? Altså, Weberen koster 23,99, ikke? Nej, det gør den ikke. Det er 12. Ja, 11,95. Ja. 10,95. Den er på tilbud. Så kører det. Tut. Nå, det kan da godt sådan lige. Tut. Den skulle have været lidt større, den traktor der. Ja. Den kan da ikke få ondt i ryggen. Så er det nede på græsset, der er lidt. Mens det er tør. Og så er der lidt småvejr og græs. Nej, det gør da ikke noget. Lad os bare gå derned. Hvorfor? Jeg tror ikke, det er vores. Det har ikke regnet heroppe i dag. Det har det ikke. Men jeg kan også se, at det var nok ikke længe. Så. Ej, det ligner, der kommer noget, ikke? Jo. Hej. Øj, op igen. Er det svært at gå på det her græs? Der er også lidt bakker. Ej, jeg kan ikke komme fri. Den er fin, skat. Ja. Kommer rundt op. Ja. Dag. Hva? Dag. Med mig. Nå. Men den er Michael. Jo, men nok fordi hun er så glad for dig, og så leger hun den lille. Ja, men nej, jeg holdt den bare lige, og så leger jeg den ene igen, så kommer jeg igen i næste uge. Ja. Og så hvad kan den så? Det kan være i... Ej, nu leger jeg mine mænd. Kører med kigger på. Prøv lige at instruere i nu, hvis du trykker der, så siger den sådan. Kan du finde det, skat? Det er net, ja. Ja, du var ikke engang fanget. Ja, det er Sofia. Hvad for en? Det er din. Det er din, der er mest i. Har hvad fylder du? De unge mennesker. Der var et lyn, ikke? Nej, det Kan flæskesværne nå herned til en... Hvad? Vil du så have den Måske. her? Ja. Måske. Nej. Bare ikke vise Greje, men der ligger posten, så ned. Ja, prøv. Jeg tror, hende er min drenge. Og der er lukket i bilen? Nej. Man har snart ikke helt styr på, hvad du har fat i. Så skal vi nok finde en sted til det. Ser du? Så skal vi nok finde en sted til det. Men det er fordi, jeg skal ikke spise noget. Hvad skal vi ind af kaffe og kage, så, eller hvad har du sagt? Nej, det ved jeg ikke altid. Vi kan da godt, vi kan selvfølgelig også spise. Den derovre pakker vi. Hvad har du fået, Frank? Det er det her.
Det er en trillebør. Og en... Og en løverive. Og en løverive. Ja. Hvad med en græsslåmaskine? Nej, det har vi. Nå, det har du. Vi mangler en planeluft. Nå, Den er her. ja. Ikke? Jo. Hvad er det her? Så Hvad er det, du har fået? Det er kylling. Kylling. når vi er de der to ting op, så åbner vi den her for. Hvis du mener, det hører sammen med den. Nå ja, det kunne jeg så godt forestille mig. Ja, det kan jeg ikke. Åh! Nej. Ja. Ja, spændt den også. Hvad er det for? Det er en printer, tror jeg. Det er en Nå. Primax et eller andet. Nå ja, Pixma. Canon. En Canon printer. Ja. Så en Pixma MP. Nej, Nej, de videre mere, end det er her. Altså, det er der kommer ikke noget. nej, det gør det heller ikke. De gjorde det, var det i forår, mand. Ja. Der kom der eddermame og meget. Det var lige sådan, så satellitten sprang af. Men kunne man ikke fange noget? Nej, det var lige sådan som en buketstak. Nå, Ej, den sidder jeg Eksporten på nettet. Altså, det var smart. Det var smart. Hvad står Den der? her, Ja. det var smart. Jeg har godt nok set på nogle af jeres websider, der er jo, eller på nogle af jeres Facebook-sider, der er sådan et program, man kan gå ind på. Okay. Jeg har bare ikke prøvet det. Nej. Det var du udforske lidt. Ja. men er det vinteren står på? Slægtsforskning? Hvad? Er det vinterens Ja. dyster? Ja. Så kan I forberede jer på alverdens ting. Det der var. Altså, det var. Det er sgu da skide godt, du gør det. Ja. Nå, så jeg har set på Facebook-siderne. Hvad for en gren tager du så? Altså, Når du kører ud af, du kan ikke forfølge hele vejen ned alle sammen. jo. Ja, okay. Det kan man vel op. Nå, men altså, man starter med familien og derudad. Nå, Ja, ja. farfar og farmor og farfar og oldefar. Jamen, det er farsiden, du kører af, så. Så bagefter er det morsiden, du kører af. Ja. Ja. Jamen, tak for gaverne. Men vil du komme? Ja da. Altså, nu er det ikke så godt i regnvejr, men det er meget af det kan ikke tåle vand. Nej. Den der plænelufter, hvad går det ud på? Det er mos opsamlet? Ja, du kan se, prøv at se det nu. Jeg har prøvet at rive det stykke der, ikke? Ja. Sådan 10 kvadratmeter eller sådan noget, Ja, ikke? ja. Og det tager jo kraftigt over en uge, mand. Du kan ikke, du skal grave det op der, hvis ikke? Okay. Du skal have en rive, hvor du skal flå det over, ikke? Altså, den er en lille stykke, du kan se, det er jo mere eller mindre det meste af grunden, der er sådan noget. Jo. Ikke? 1267 kvadratmeter, ikke? Gange en uge, ikke? Det er jo ikke, det tager flere år. Det er ikke så let. Nej, det er det ikke. Så det var derfor, så sagde jeg, sådan en maskine, det er sgu noget, der kan noget. Der er kun billeder af alt Går jeg muligt. ud fra. Går jeg ud fra Der er det. en i bogklubben en gang, jeg ikke fik knappet til, men det er blevet en helt fantastisk ting. Det synes hun altså, den er. Ej, nej, jeg skal lære. Jeg går ind og med bakken. Men så vil jeg gerne låne, når du er færdig med den. Ja. Det skal vi da, kan man da nok finde ud af. Ja. Fordi der er altså meget, ikke? Altså, der er Jeg har ikke kigget, men jo, det er der nok. for 32 år. Ja, men der behøver jo ikke at komme meget jo. Men Nej, men det er jo fordi, altså det der mos, det kommer jo, har jeg jo lavet mig fortælle af den der på den måde, ikke? Jeg kender ikke engang gange, men det er ikke. Det kommer sig af, at vandet kan jo ikke gå ned i jorden. Ikke? ja, Og når vandet ikke kan komme væk fra jorden, fordi at det med årene med tiden bliver hård i skoven, ikke? Så kommer det der mos, hvis der ligger noget fugt hele tiden. okay. Jeg så det var på grund af skygge fra træerne af. Jeg så den ikke komme ned.
Det er jo alle steder der. Altså, derude for eksempel, der er sgu ingen træer. Nej. Men, og det kommer netop ikke ned under træerne. Nej. Der er jo ikke noget. Nej. Der er heller ikke nærmest træer. Nej. Så det er jo derfor. Nå. Men desværre kan man ikke komme ud og bruge det i dag. Nej, det regner jo. Nej, det er også vildt ærgerligt, at det skal regne så meget nu. Ja.